Dualisme af Karen Hillebrandt. Der blæser tungt en aftenvind, den sukker efter ro, som når et ensomt bangesind står mellem tvivl og tro. En længsel, som var født af lyst, drev mig engang mod dig, men al vor lykke, bryst mod bryst, blev smertetung for mig. Jeg var vist skabt til urosevær, til fart i åben båd. Der lyste altid regnbueskær omkring mit letsinds gråd. Indtil er angsten for mig selv, af smertens dybe grund, der steg en længsel, sjæl mod sjæl, min mund imod din mund. Og aldrig var vor lyst så rig, vor nat så stjerneklar, som når bag smertens mørke fli, de første stråler skar.